Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video, den går ud på, at det er min storesøster, hun kommer ind lige om lidt, og vi skal lave det sidste tag, hvor vi skal svare på nogle spørgsmål. What's up? Vi har 10 spørgsmål, og dem skal vi besvare nu. Så vi begynder nu. Det første spørgsmål, du må ikke se. Og det, vi skal begge to svare på det. Okay. Top 3 oplevelser, det er jo sådan sammen. Ja. Jeg synes, Altså, jeg synes, at vores skifærd, de har været meget gode, ikke? ja. Jeg synes, jeg helt er en af dem, ikke? Og hvad med, hvad hedder det, LaLandia? Det var meget sjovt. Ja, vi er også mange jo. Og Ja, men det var ikke kun sådan os to, jo. nej. Hvad med, der var Cypern? Cypern, det var fedt. Ja. Det var rigtig fedt, ja. Så Cypern, Sverige-turen. Grækenland, Mathias. Okay, Grækenland har også i stedet for hvad? I stedet for landet, ja. Okay, så Cypern, Sverige og Grækenland. Ja. Rigtig fedt i Grækenland. Yndlingsfarve. Rød. Eller skulle du Nej. gætte min, og jeg skulle? Ja. Undskyld. Min er rød. Eller gul. Nå, du har ellers lige gættet min rød. Ah! Næste spørgsmål. Yndlingsdyr. Dyr. Skal jeg gætte dit? Ja, du skal gætte mit. Sikkert en anden flodhest eller noget. Jeg ved godt min, ikke? Jeg siger det hele tiden. Du starter. Jeg ved sgu da heller ikke, hvad din er. Jeg tror, din er en hund. Nej. En giraf. En pingvin! En pingvin, ja. Yes! Hvad starter din med? Det er det, jeg kalder det hele tiden. En Ej, odder. Jeg ved ikke, om det er din. En odder. En odder, det er sgu da. Næste spørgsmål. Yndlingstal. Hvad er mit yndlingstal? 9. Jeg synes, du har den 9. juni. Come on. Din er 16. Nej. 21. Nej. Pirlo. 10. Nej. Er det under 10? Ja. Nå, det er 3. Er det ikke 3? Nej. Nej, så er det 2. Ja. Ja. 3 eller 2, jeg kan ikke. Det er dårligt til. Næste spørgsmål. Yndlingskendt person. Messi. Neymar. Hvad fint er det ham, den anden hedder? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, Mathias. B. Bale. Ja. Jeg aner ikke, Neymar Bale. Og din Katy Perry. Nej, ham der for Glee. Ja. Nej. Hvem er så? Will Smith. Nej, John Newman. Newman. Jeg tror min... Altså den, for eksempel, jeg helst vil møde, ikke også? Cameron Diaz. Oh my gosh. Næste spørgsmål. Yndlingsmad. Du kan godt gætte min. Big Small. Nej. Vi får det altid hjemme hos far. Caesar salad. Yes. Er din også Caesar salad? Nej. Din er Burger King. Nej. Mexicansk. Ja. Jeps. Hvad laver I jeres fritid? Jeg går til fodbold. Skulle du ikke sige om mig? Skulle du ikke sige, hvad jeg laver, så skal jeg sige, hvad du laver? Nå, okay. Jamen, så starter jeg. Jeg er for det meste sammen med mine venner, og jeg går også til fitness, så jeg kan få guns. Ja. Yes. Ja, jeg går ikke til noget, ligesom Mathias gør. Nej. Drømmejob, og jeg skal gætte dit, og du skal gætte mit. Det gætter du aldrig, Mathias. Du vil gerne være fodboldspiller.
Eller bygge Lego. Nej, ja. Min plan C. Men min plan A, det er fodboldspiller. Men plan B, hvad er det? Nej. Jeg ikke. Kok? Ja. Jeg skulle ikke engang lide at lave mad. Jo, jeg elsker det. Ja, okay. Okay, skuespiller. Det er lang tid siden, jeg har været være det, Mathias. Så. Altså, er det dit drømmejob? Det du rigtig godt vil være, ikke? Ja. Jordmor. Det har jeg faktisk gerne ville engang. Kan du huske det? Okay, sanger. Sangskriver. Jeg ved det ikke. Det er svært at gætte, hvad det er. Jeg er heller ikke helt sikker om mig selv, men jeg kan godt være sådan, sådan noget indretning. Jamen, du ved. Jeg har simpelthen gode idéer, ikke? Ja. Tak fordi I så med. Like videoen og subscribe. Okay, så følg hende her, Amalie Langhoff. Det står nede i description, så I kan følge hende på Instagram. Og så følg mig på Instagram, Madidas Langhoff. Så, hej hej! See ya!